honning og nogle tiger og nogle løver. Hej, chicken. Hallo, hej. Ja, jeg er ved at lave ballondur. Ja. Ja, altså der står på min liste, at du skal op og flyve trapez op under teltduen. Skal jeg flyve trapez? Ja, det står der i hvert fald her. Så højt oppe her. Så højt? Lidt højere. Helt deroppe? Ja. Nej, mamma mit. Det ved jeg ikke. Nej, ved du hvad? Jeg tror, det er bedre, at jeg laver ballondyr. Jeg skal bare øve mig, og så skal jeg... Au! Okay. Ja, altså, jeg skal bare have nogle balloner, der dur. Ja, kan du finde nogle balloner, der dur? Jeg skal lave ballonelefant, så jeg skal bruge mange, mange balloner. Mange balloner, ja. Og så skaffer du balloner? Ja, det gør jeg. Ved du hvad? Jeg elsker dig. Oh, du sidder tjekket. Ja, det var så lige det. Okay, så ses vi. Det gør vi. Ja. Hej, ciao, ciao. Ciao. Ja, okay, jeg skal øve mig. Vi ses til sommer i Cirkus Summarum.